skal bare tilbage her! Kom tilbage her! Fucking, vi skal slette den video nu! Slette den! Hvad er det dog? Kom tilbage her! Vi gider ikke det, er du klar over, psykopater vi er? Vi skal ikke slås herude! Åh, kom med mig! Gør det, jeg har nogle kamera. Kan du så ikke også vise det til mor? Sådan. Den er der. Du er slet ned. Jeg tager mig. Jeg har taget en video af mig. Fucking der er noget! Læg det! Tak! Min hånd! Og tag din lortevand igen! Jonathan, jeg har slettet den! Sebastian, du kan smage. Hej.